Jeg arbejder meget med at lave struktur i min undervisning, som gør, at flest mulige elever føler, de får noget ud af at komme til mine timer. Jeg har været med i et forløb, der er gået rigtig godt. Jeg har faktisk fået mange ting ud af det, for jeg gør mange af de ting, vi har fokus på i forvejen. Det der med struktur i timen og fagligt fokus, det er jeg så blevet noget bedre til. Men at der også er forskellige mål. Jeg er blevet skarpere. I virkeligheden så kan man sige, at det her er en slags måde at støtte alles læring på. Fordi det handler jo om, at læreren får formidlet til klassen, til alle børn i klassen, hvad er pointen, hvad er ligesom hensigten med den læringsproces, vi skal i gang med lige om et øjeblik. Ligesom det ved afslutningen af timen er vigtigt, at læreren samler op, det vil sige laver feedback, men også laver feedforward, det vil sige får sat eleverne ind i den større sammenhæng, som den specifikke undervisning er en del af. Fordi al undervisning hænger jo sammen fra time til time. Det er en rigtig stor værdi, at lærere er forskellige, og at lærere praktiserer undervisning på mange mangfoldige og varierede måder. Jeg er sådan en lærer, som har brug for struktur selv. Jeg fungerer rigtig godt i struktur, fordi så ved jeg, hvad der jeg skal. Jeg ved, hvad rammerne er. Jeg ved også godt, hvis jeg ikke når det, jeg egentlig har sat mig for, så ved jeg, hvor jeg er nået til, og hvad jeg så skal gribe fat i igen næste efter. Jeg synes helt generelt, struktur hjælper alle elever, men jeg synes især, det hjælper dem, som hele tiden har brug for at vide, hvad skal jeg bagefter. Sådan at de ved, at der er nogen, der fortæller dem, hvad det er, de skal, og det står der i øvrigt også op på tavlen. Så kan de hele tiden forholde sig til det. Det, at de hele tiden ved, det er det her, vi går efter i dag, det er det her, vi skal arbejde med, det er det her, vi skal lære, så glider det. Er de ens? Nej, overhovedet ikke. Jeg er ikke den mest strukturerede person i hele verden. Jeg kan godt lide, når man kan lave om i tingene og gribe ting i luften og så bruge dem i undervisningen. Og det tror jeg på, at der er en styrke. Men det kan også være en svaghed. Jeg er blevet mere struktureret i min undervisning, hvor jeg bliver bedre til at holde fast i de mål, jeg har sat mig. Og tydeliggør det også for eleverne. Og både fra starten, men også igennem processen, og så ved opsamlingen til sidst, hvor vi så holder det, vi har lavet, det, vi har lært, holder det op imod målet. Det er vigtigt at få samlet op, mens der er noget at samle af. Det er ikke nok bare at arbejde ud fra et didaktisk planlægningsredskab. Det er også rigtig vigtigt at være opmærksom på, man kan sige, processen i det. Altså, hvordan lærere samarbejder med eleverne om at nå de læringsmål, der er opstillet. Og det samarbejde kan jo se ud på forskellige måder. Lærerne skal understøtte og udfordre elevernes læreprocesser undervejs i deres læringsproces. Så vi ser sådan forskellige man kan sige, former for løse, mere eller mindre stramme strukturer for, hvordan man kan samarbejde med eleverne. Og det synes jeg faktisk er rigtig vigtigt. Det har gjort det mere tydeligt, hvor vigtigt det er at lave en rigtig god indledning på, hvad er det egentlig, vi skal arbejde med i dag. Så arbejder vi, og så slutter vi af. Arbejde i grupperne, ja, det har vi gjort. Og fælles har vi faktisk også gjort. Så få evalueret, få snakket timerne igennem, og hvad er det så, vi har arbejdet med, og hvad skal vi så i morgen? Eller næste gang? Alle får noget med sig, det skal man bare sikre sig, og det kan man jo sikre sig ved at runde hver evig eneste time af i en evaluering af, hvad har vi egentlig arbejdet med i dag? Simpelthen skærer det ud i pap for dem, og lad nogen byde ind med det. Man kan lynhurtigt se, hvad de får med sig, fordi de har deltaget. Og deres evaluering har vist, at de faktisk har fanget rigtig meget af det, som har været vores faglige fokus hele vejen igennem. Der er mange flere, der har nået næsten et metakognitivt niveau i det, altså, end jeg havde sure håb på. Og så er der jo, altså, og det er jo fantastisk, det er jo noget af et succeskriterie, at de er nået så langt, at de faktisk anvender de ting, vi har arbejdet med, fordi de mærker, at det gør dem dygtigere og mere opmærksomme